tank er røget af. Den ligger dernede. Den ligger derovre, din... Så du kørte lige og splaskede lidt. Hvad siger du? Du kørte lige og splaskede lidt. Men der er også noget grus på banen, kan jeg se. Ja. Et eller andet fedtet stas. Ja. Nå. Men altså, hvis I lige bytter plads efter et par runder, så jeg kører bag ved begge to af jer, Yes. så kører I bare.
nærmest ikke følge med jer i den her. Hvad siger du? For det første så kan jeg nærmest ikke følge med jer i den her. Okay. De trækker bare væk fra mig. Hvad hedder det? Men du skal svingene rigtig, rigtig fint mange steder. Hvad hedder det? Du kører... Altså jeg kører bredere ud dernede i sving 3, eller hvad man siger, den der anden højre. Den der nede, den der hvor nede ved døren dernede. Ja. Hvad hedder det? Der kører jeg lidt bredere ud, end du gør. Okay. Nu her. Men det er så igen, fordi den er langsom, så jeg bliver nødt til at køre bredere linjer for at holde farten op. Så det er normalt, altså, du kører rigtig fint der. Jeg vil køre ligesom du gør nærmest. Okay. Altså, men til gengæld heroppe af, der er det som om, det gør ikke noget, hvis du kommer længere ud til kanten. Længere ud til kanten derovre, og så får den rettet hurtigere op, så du kommer, så skærer du en del af udgangen af. Og det er faktisk jeg begge to. Jeg kommer tættere over på kanten der, og så får den drejet hurtigere til højre, så du kører mere lige ud med rattet heroppe langs det her stykke. Okay, ja. Fordi at, ja, her, fordi ellers så bliver du ved med at skulle holde, og du får en længere vej, og du bliver ved med at skulle holde presset på, at hjulet ikke kører. Kan I følge mig? Ja. Men jeg vil næsten tro nu, at I kan hænge på mig, hvis jeg kører forrest lige et par runder. Okay, ja. Så kan jeg prøve at køre, så I kan prøve at se det begge to, hvad jeg gør. Ja. Men igen med det odds for, at den her kart, den er virkelig ikke god i... De trækker sådan her væk frem og ud af svingene, du ved. Ja. Så jeg tror, I kan hænge på mig. Det burde I kunne. Skal jeg prøve at køre et par runder for os? Ja, gerne. Lad os lige køre et par runder, så bytter lige, så kører... Ja. Kør et par runder, og så venter jeg lige, så I kan bytte, eller hvad man siger, ikke?
sagtens følge med. I kunne sagtens følge med, ikke? Ingen problemer. Ja. Men kan I se anderledes linjer i forhold til, hvad... Ja, jeg kører lidt tættere på herovre. Hvad? Jeg kører det bredere herover. Ja. Og synes godt, jeg kan fornemme det, du siger med at få knækket, og så det er ikke så stort knappeslag herhen af. Ja. Du sidder ikke den der styreslag helt op på langsiden. Altså, når du knækker den over, ikke? Jo. Du bare tager for sig selv og styre helt op af. Ja, altså, hvis du ikke får den knækket, kan man sige, så er det, du sidder og holder sådan her. Det du kører den brede bue, du ved. Ja. Så... Det er det der med at styre først den der ud til den der oppe, den overlåde, så den der nede, eller så kan du gå over til vandet, så det kører lige ud, hvis det til at dreje. Ja, men du kan se, at jeg skrider ud rigtig meget. Den hopper og danser, den her. Vi får... Det er med, man kører over, så man kører nogle langsomt her, så kører du nede buer, så kan du op, så kører den hen langs vandet, og så drejer du. Ja. Altså sådan over drevet, ikke? Jo. Men vi foran igen, eller hvad? Altså, jeg kan ikke rigtig følge med jer, hvis I virkelig kører, tror jeg. Så jeg kan prøve at ligge bagved, men jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal sige til jer, når I kører fremme, jo. Nej, men så skal vi se fart ned på langsiderne. Ja. Altså, det er jo mere... Noget med, jeg godt kunne blive dygtigere. Det er det sidste S-position dernede. Ja. Jeg synes tit, jeg bliver slået på fart med langsid, fordi jeg får en for dårlig udgang. Ja. I forhold til, det koster helt, hvad det langsid er hernede, tænker. Den her er bare svær at få en god udgang i mange sving, så jeg vil hellere... Jeg ved ikke, om der holder noget bedre derinde, men altså... Jeg tænker godt, I kan få noget ud af det bag ved mig her. Ja, bestemt bare det der med at se linjerne, ja. Og så selvom på langsiden at vi lige er nødt til at lette på gassen. Ja. Det er vigtigt, det er jo svingene, ja. og det er der, vi får noget ud af det. Så ja. Bestemt, selvom det er undermotoriseret, så giver det noget at se linjerne i svingene. Og så er der altså nogle af svingene, hvor jeg lige fejler lidt, fordi den skal altså virkelig, den skal hugge sådan her for at dreje rundt, ellers så hopper den det af ingenting. Der kunne jeg bare se, at I kører bare rundt. Ja, jo, men det er så også, at vi kan se de rigtige linjer, ja. Eller de linjer, du havde tiltænkt ja. At køre, og gøre ikke de fejl, ja. Når du får de der ja, lige præcis. moments. Men skal jeg køre lidt mere foran så? Gerne. Når det nu det er med de her kart, så tænker jeg, at det måske det er næsten det bedste. Ja. Jo, og så letter vi bare på pedalen. Og så må I skiftes lidt til at ligge bagved. Ja. Ja. Så det gør. Så har jeg bagud video, I kan se på. Ja, jamen, det kunne godt være, det giver noget. Ja, måske ved jeg ikke, men der er der i hvert fald.
kæft, den var ringe, den kart der. Det var interessant at se så meget tid, du tabte, når du hoppede. Jeg havde ikke troet, det var så meget. Det var meget. Helt vildt, som du gik i stå. Ja, fuldstændig. Ja. For du mister momentet ud af svinget. Ja. Det er det, du helst skal have lavet i indgangen af svinget. Det der med at skride, det er farten ud af den. Ja. Den der, den kunne ingenting, og I kunne bare dreje rundt, du ved. Når jeg prøvede bare at køre bagved jer stille og roligt, så hoppede jeg også. Ja. Så kørte de bare stille og roligt væk. Du hoppede nærmest... Helt sindssygt. Men det var helt tydeligt. Jeg måtte sætte sædet helt frem, så jeg... nødt til at lette på speederen for ikke at køre ind i dig. Jeg måtte sætte sædet helt frem, så jeg hoppede så lidt som muligt. Hvad gør du med din kropsvægt? Jeg synes umiddelbart, at nu er jeg lidt højere end dig, men jeg synes, du sidder som om du sidder meget lavt. Altså, trækker du numsen? Altså, jeg sidder jo sådan langt nede helst. Ja. Hvad hedder det? Men det vil sige, at du har bagdelen oppe på den her del? Ja, altså jeg sidder jo... Jeg sidder sådan her. Ja, det har jeg vel. Altså, jeg sidder op imod den der. Så det vil sige, at du sådan set kan skubbe numsen tilbage? Ja, det kunne jeg godt. Ja. Meget. Ja. Så vil jeg sidde sådan her. Men det er jo fordi, jeg sidder så tæt på rattet, så jeg prøver at komme sådan her ned, så jeg kommer lidt længere væk fra rattet med armene. Ja. Ellers så sidder jeg sådan her. Ja. Jeg sidder også helt tæt på, så tæt som muligt. Men jeg sidder måske mere ret op og ned i forhold til dig. Ja. Det gør selvfølgelig, at jeg har mere vægt bagud. Ja. Den der lille detalje med at komme op langs banderne inden for mig, det sving her, den sving 300, ja. Det er hvor han er nu. Nej, den har lige her mit gule flag, den første håndhold der. Ja. Den er taget klar med lidt nu, fordi jeg kommer ud til banden og drejer, i stedet for at man sådan tager det der sving ind i det. Ja. Og så ligesom vi har haft for langt en blød kurve på det sving før, ja. Og så ender du helt ude, for nu kan man ligesom komme ind, dreje og så komme fremad igen. Ja. Det var lidt tydeligt stæt herovre, det også var god. Man kunne så ikke så meget i den her 31, og den kunne sgu ikke rigtig... Nej, men det er jo ikke så meget det, men det er jo lige så meget linjer, ikke? Altså, lige nu for tiden er det jo lige så meget med... Den der linjer, synes jeg virkede som om, den var effektiv med at komme over, så dreje, og så ikke have det der lange styreudslag. Så de der hårnål derinde, altså det med lige at få, i stedet for at dreje den, så lige hakke den, og så begynde at køre fremad. Så synes jeg faktisk, at det er lidt arbejde med. Ja, bestemt. Ja. Fedt. Jamen, jeg håber, der er et eller andet, I har fået ud af det. Bestemt, ja. Men jeg havde svært ved at ligge... Altså på banen er det jo sådan med halve og hele meter. Det er jo ikke fordi, man kører... Altså, men det er jo bare det, der betyder, om du kører 2 timer i minuttet eller langsommere. Altså. Fordi når jeg ligger bag ved jer, så prøver jeg hele tiden at køre lidt bredere i forhold til, hvad I gør. Og så virker det forkert, det I gør. Du ved nu her, når jeg har sådan en kart, der ikke kan rigtig hoppe på. Som ikke kan. Hvis jeg havde en, der var over, jeg bare følte mig overlegen, så ville jeg kunne ligge bag ved jer og se, hvad det er, I gør forkert, du ved. Nu for eksempel, nu kunne jeg bare ligge, hvis jeg lå forrest, bare køre, hvad jeg ville køre. Ja. Og så kunne I prøve at justere ud for det. Ja. Så, men altså, det kan jo være næste gang, hvis man ikke får den der helt elendige kart der, så... Jeg synes faktisk... Altså, så kan jeg ligge bag ved jer og sige noget konstruktivt. Jamen, jeg synes bestemt, der er... Ja. Jeg synes, altså, som man siger lige nu, altså, jeg skal holde i siden, for mig har det lige så meget med det med lige at se, altså, den halve meter, du ligger anderledes, end jeg har gjort, ikke? Altså, hvor meget det rent faktisk betyder ud af svingerne, altså. Det er helt vildt, altså. Vi kan også se den sidste, efter krøllerne, den sidste, der kører du ikke så langt over til højre side, inden du laver den sidste indstyring. Nej. Og der sparer du selvfølgelig nogle meter, og jeg kunne se, at jeg kunne gøre det samme, uden at skride og uden at tabe fart. Så det giver selvfølgelig også en meter hister her. Man kan egentlig færre meter, end jeg ville gøre på min opspilomgang. Man kører tættere linjer, end jeg vil. Altså, så der har jeg sådan en svunget med, ikke? Altså. Jo. Men det er jo... det er sgu egentlig... Men det betyder meget, altså en halv eller 30 cm dernede, du kører mere snævert rundt, du ved, fra start af i svinget. Betyder jo meget, når du tager den fulde bue rundt i forhold til, at du prøver at holde rattet. Du sidder jo ikke sådan her med rattet for at få den over, vel? Du sidder og prøver at holde så lidt på som muligt, hvis du kommer for langt ud. Ja. Så prøver du at få den langsomt derover, der hvor du gerne vil være hen, ikke? Du gør jo ikke sådan et eller andet sådan noget der. Nej, og så den bue, du kører, den er jo sindssygt meget længere, hvis du holder den stille og roligt rundt i bare 30 cm forkert udgangsvinkel, du ved, ikke? Jo, men det er sjovt, fordi nu siger du det med at prøve at holde rettet så lige som muligt, og jeg har egentlig jeg har aldrig tænkt over det, og man har jo nok bare gjort det, ikke? Men nu når man tænker over det sådan bevidst, så er du mærke, hvordan du begynder at trække lige snart hjulet står lige ud. Ja. Så i stedet for at du har bare et lille styrestyr, så kan du mærke, at den arbejder med det, ikke? Det er super, den der stive bagaksel, som skal overvinge det til bremsning, det er super vigtigt. Det kan man sige, men det er ikke fordi, man ikke har gjort det før, men nu er det bare, pludselig var det meget bevidst for mig. Ja, men nogle gange, hvor du har siddet og set måske i at køre, du holder på rattet sådan lidt fast i rattet.
der er det måske bedre, for eksempel ned langs siden, bare lige at holde blødt på den, fordi at, så kører den der, hvor at den trækker bedst. Altså rattet vil jo styre ind i forhold til der, hvor den har stil. Altså, nogle af dem, der sporer lidt til venstre, de sporer lidt til venstre, og så må man hellere køre den sådan, og så lige få den op, og så køre den sådan, uden at den trækker hele vejen til langt. Det er bedre end at bare holde den sådan der for at styre kontra. Det synes jeg sgu egentlig. Altså nu de der... Altså for mig har jeg sgu fundet ud af det, selvom altså, som siger, skal i tiden, det er lidt mere og det mere og altså, nogle små justeringer, hvor meget derinde, jeg synes, man kan føle det anderledes i karten, end det jeg plejer at gøre. Ja. Altså til det bedre, ikke? Og jeg bemærker også nu her, at jeg bruger faktisk mindre bremsen, end jeg lige tænker. I sving 1, der slider jeg den ind. Der bruger slet ikke bremsen, der er det rent og skæld dernede. Der prøver jeg også at slide den, altså der styrer jeg ind med fordæk og sådan derfor, og det er det, der gør, at bagenden den skrider rundt. Det er ikke min bremse, fordi den bruger jeg faktisk ikke. Det har jeg brugt lige kort deroppe i den der, hvad hedder det, inden du finder op i venstre, deroppe, du ved, i højresvingen, det skarpe højresving efter, at du har fuldt fast rundt venstre, ikke? Jo. Der har jeg blevet nødt til at bruge bremsen, fordi jeg kunne ikke få den til at slide, så skred jeg alt for meget ud, det så du, så hoppede jeg ud af linjen, du ved, hvor jeg også lige parrede ind, og så lavede jeg den et par gange efter også, hvad hedder det, så det kan du slet ikke regne med deroppe, altså fordi der kunne jeg ikke få den til det overhovedet, der hoppede den bare rundt, ikke? Så der blev jeg nødt til at bremse. Men ellers så... så bremser jeg hernede, bremser jeg lige, mens jeg styrer ind, derfor lige prøve at få den slidet ind der. Og den her kart, den var svær at finde i forhold til, hvad jeg normalt synes en kart er. Men jeg kan se efter et par omgang, så kunne jeg finde den fra rammen, der må jeg holde rammen. Hvad hedder det, uden at jeg laver de der overskridninger, det gør jeg lige et par gange. Ja, til at starte. Men, men den her, den var altså exceptionelt svær at køre, synes jeg, i forhold til... For mig handler det sgu om tidligere, fordi det handler mere om nogle fif og en føling, og så skal vi ud og arbejde med det. Jo, men det er svært for mig at vise lige præcis føling, når jeg føler, at den kører. Jeg synes ikke det med, hvordan du placerer den og finder udgangen, det synes jeg... Jeg gjorde det bare lidt langsommere, end jeg ville gøre det i en kart, jeg følte mig tryg i. Så jeg blev nødt til at gøre det lidt før, du ved, med at styre ind og bremse lidt mere op, for ikke at den hoppede. Hvis jeg havde gjort helt tydeligt, den hoppede. Så jeg gjorde det lidt før, end jeg ville gøre det, hvis jeg kørte i en kart, der bare kørte. Så havde det været et par meter eller 2 mere, men inden man rigtig kørte. Men med den kart, jeg havde kørt i, der synes jeg, at det var det bedste. Det var måde. Du lærer ikke, jeg har sådan en overtang. Men du ved, så er der lige præcis på, så tager jeg lidt fra, og så laver du lige lidt fra nu. Så hvor jeg kører lidt snævert, hvor jeg okay, så har man vundet sådan et stykke tilbage, du ved. Så jeg tror over distancen over 10 runder, så jeg tror ikke, du var kørt fra, for eksempel, hvis du lå foran. Men når du... Jamen, jeg tror også, det handler om lige at... Men var du ligget bagved, 10 sekunder bagved, så havde du nok hentet mig. Jamen, det går jo de gange, hvor vi skiftede, hvor jeg... Der er også en omgang, hvor vi skifter, der får jeg lavet en fuck og kommer, så er jeg 10 minutter bag, men der kommer jeg optaget igen. Men man kører selvfølgelig ikke så bredt ud dernede, hvis der er nogen i røven af. Altså det dernede, hvor de kommer ind og mig her på vej ned. Nej, men det var ligesom bare lige for... Ja, der kører man jo selvfølgelig ind langs kanten og kører snævert ind i svinget dernede og alt det der. Det var sgu egentlig bare lige for at prøve, altså. Det er ikke fordi, jeg skulle markere noget, det var bare lige for at prøve at få nogle gange fedt ofte, altså. Nej, men det er det. Ej, jeg synes altså, det er hurtigt tider, men jeg synes, jeg har stadig... Jeg har fået noget herfra for til linjer og det der med at korte nogle apexes, for at tage dem den der alt for blødt. Jeg synes, det synes jeg sgu ikke mærke, det vil også sige inde i der hårde derinde, og så får du peget fremad, så får du skår til banden, for du kommer frem. Det er jo populært at få det lige drevet rundt, så du bruger det også som lidt bremse. Ja, det kommer rundt. Der er mange af karten, der kan du rundt, og så bliver jeg lidt følt, og så kommer du på gaden, og så kører det bare rundt. Det er det ikke. Jeg har det stadig altså bare for længere, og det er det her med at få skåret til. Og så får du slider det, og så er det nærmest sådan, jeg var meget langt i fordi jeg ikke kunne få den ordentligt rundt. Det tror jeg, at man lige skal vende med at det kører en meter længere end dig, når man hakker den, fordi jeg er vant til at dreje den lidt tidligere. Og nu kører jeg faktisk lige en meter længere, før jeg hakker rundt og kommer rundt. Det betyder, at det gange, jeg gør det, så rammer jeg faktisk så rammer det simpelthen, bare lige kommer for tæt på. Så der er lige en justering, man bare lige skal vente til, at lige kører en meter eller andet mere, før man hakker rundt. Det er bare øvelse.
bliver det bedre og bedre og bedre og bedre. Ja. Jeg får lige sådan lortet bare til så får I god gang med det. Så jeg vil lige have noget tryk på. så er der færdigt.